Hvordan kan du så garantere, at det bliver en bedre behandling, end den kommunerne giver nu? Det kan kun blive bedre. Jeg vil bare starte med at sige, det kan kun blive bedre. Jeg står her på People Like Us Beer Bar, og jeg har inviteret Mette Thiesen til en snak. Hun er handicapordfører for Nye Borgerlige, og jeg har inviteret hende på en rice beer. Så nu glæder jeg mig til at se, hvad hun har at sige og bidrage med til den danske handicappolitik. Forstår du, hvis der er nogen af dine vælgere på handicapområdet og folk med særlige behov, der er bange for, at I sænker skatten så meget, at der ikke er råd til velfærd? Altså, Danmark er jo landet med verdens højeste skattetryk, ja, blandt de her OECD-lande. Så der er jo rigeligt penge til at prioritere. Jeg kan godt forstå, hvis der er nogen, der er bekymret, fordi man tidligere har oplevet politikere, som har prioriteret rigtig, rigtig forkert. Sparet de forkerte steder. Og det er jo derfor, jeg sagde blandt andet, når vi siger, at handicapområdet skal ud af kommunen, så skal det jo ud af kommunen, fordi vi skal sikre, at det er fagpersoner, der sidder og vurderer, hvad de enkeltes behov er. Og så kan de få mulighed for at prioritere, hvordan de vil indrette deres liv, sådan så de i videst mulig omfang får mulighed for at leve et fuldstændigt normalt liv, som alle os andre. Jamen, du har jo sagt mange gange, at I vil have handicapområdet væk fra kommunerne. Hvilken forskel vil det helt konkret gøre? Helt konkret vil det gøre, at vi netop vil sætte det her, man kan sige et råd, som vil være med fagpersoner. Altså det kan være alt fra læger til fysioterapeuter, til psykiater osv., der skal sidde og vurdere, sådan så at når man kommer og har fået belyst sin sag, hvor er det, du ligger på den her, som vi kalder den indsatsstige. Og så får du bevilget det. Jamen, du har brug for måske hjælp for 1 million. Du skal købe måske nogle hjælpemidler, en handicapbil, nogle forskellige andre ting. Og så får du det på det, vi kalder en voucher. Man kan sige, det er lidt ligesom sådan et gavebevis-agtigt. Men der får du i hvert fald mulighed for selv, også med hjælp, hvis du har brug for det, men at indkøbe de ting, som man har behov for. Hvordan kan det helt konkret så blive sådan, at man kan undgå at skulle søge hele tiden, som du siger? Kan du ikke prøve at forklare mig jo, det noget nærmere? Jo, det vil rigtig gerne. Og det er også rimelig komplekst. Altså, det handler grundlæggende... Det lyder rimelig meget utopia, som med de briller, ja, som jeg har på i dag. Ja, men det er det sådan set ikke. Altså, man har jo, hvad skal man sige, man har jo faktisk haft noget, der mindede om tilbage i, da det lå under amterne, hvor der også var det her lidt mere helhedsorienteret syn på, hvad skal man sige, mennesker med handicap, men også familierne, hvis man havde for eksempel et barn med handicap. Hele ideen med det her er jo sådan set, at man skal få belyst sin sag. Ja. Det er det første. Ja. Man skal have hjælp til at få belyst sin sag. Og der ved jeg, at danske handicaporganisationer blandt andet også siger, at det vil de sådan set gerne byde ind med, hvis man har brug for. Det er jo meget forskelligt, hvis man har et synshandicap, og man har noget omkring sin førlighed, og man har nogle, hvad skal man sige, et handicap på en anden vis. Kognitive udfordringer eller et eller andet. Det vil være meget, meget forskelligt. Så det er jo klart, der skal nogle fagpersoner ind og hjælpe til med at få belyst sagen. Hvor meget hjælp har man behov for? Hvem er det? Hvem er det? Jamen det vil jo være meget forskelligt. Hvis det er en med et synshandicap, så er det nogen, der har forstand på det. Hvis det er rent førlighed, jamen, så vil der sidde nogle læger, nogle fysioterapeuter, måske også nogle ergoterapeuter osv. og vurdere, hvad har man behov for. Så det vil jo være en kombination af forskellige fagligheder, som man igen har gjort nogle gange tidligere. Men et fokus på at se på det hele menneske, og så se, hvad er det egentlig for nogle ting, du har behov for at din hverdag bliver så normal som muligt. Og når de så har lavet den her belysning af sagen, så kommer det videre til de her, du kan kalde dem visitatorer, dem som sådan set sidder og kigger på, okay, det her det er det samlede billede, hvad er det, Rasmus måske, eller nogen andre har behov for af hjælp, hvor mange penge skal der sættes af til det her, og så vil de sidde og vurdere, hvor er vi på indsatsstigen. Hvordan undgår vi, at de fagpersoner ender med at blive de nye sagsbehandlere? Jamen, det gør vi ved, at man netop har de her forskellige led. Altså danske handicaporganisationer, ved jeg, stiller sig også meget gerne til rådighed i forhold til at hjælpe folk videre i det her system. Men hele ideen er jo netop, at man, når man støder på et handicap, det kan være, at man får et barn, der har et handicap, det kan være, at man er ude for en ulykke, så man får et handicap. Det kan også være, at igennem sin opvækst vil opleve som barn og ung, som har nogle udfordringer, nogle handicap, skal have forskellige former for hjælp. Og det er jo der skal være én indgang
til nogen, som så kan kigge helhedsorienteret på det. Lave en vurdering af, hvor meget hjælp har du egentlig brug for, hvad der er brug for, hvis du skal kunne leve et liv så normalt som overhovedet muligt. Kan du komme med et tal på, om det er 10 eller 30 eller 200, der vil arbejde sådan en handicapinstans? Kan du komme med et tal på det? Det vil være useriøst, hvis jeg skulle sidde her og skyde om med tal. Vi skal sikre, at der bliver lavet at der bliver lavet noget nu på handicapområdet, hvor det kommer ud af kommunerne, og hvor man sikrer, at hver enkelt borger får hjælp. Og så må man kigge på, hvordan det skal skrues sammen. Vi har vores bud netop med, at man først kigger på det hele menneske, hvad er der behov for, og at det så bliver visiteret ud fra det, at man kan tage pengene med sig, uanset hvor man bosætter sig i landet, og man igen er herre i eget liv. Men når ikke du kan sådan komme med et tal på, hvor mange der skal sidde i sådan et handicapinstans, hvordan kan du så garantere, at det bliver en bedre behandling, end den kommunerne giver nu? Det kan kun blive bedre. Jeg vil bare starte med at sige, det kan kun blive bedre. Men så handler det jo også grundlæggende set om det her, den store problematik, der er i, som jeg sagde tidligere, at der er det her lidt kommunelotteri. Altså, hvilken kommune flytter man til? Er det en kommune, som er god til at give det, som man har krav på? Er det ikke en kommune, der er god til? Når man endelig har fået det, man så har brug for hjælp til, jamen hvis man så flytter, jamen så skal man starte hele møllen forfra. Så det handler jo grundlæggende set om at forenkle det og sikre, at når folk først har været igennem en gang og har fået den hjælp, eller i hvert fald fået penge til den hjælp, de har behov for, jamen at man så ikke skal starte forfra, for eksempel hvis man flytter. Hvordan vil du sikre, at folk i en handicapinstans også kan give en forskellig behandling, som dem i kommunerne nu ikke kan give? Jamen det er jo netop fordi, man sikrer, at man har alle de her fagligheder på. Og de vil jo så se, altså hvis en fysioterapeut vurderer, jamen har man behov for nogle hjælpemidler rent fysisk, det er jo sammen med en ergoterapeut, en læge vil kunne vurdere, at det her noget, som udvikler sig med tiden, er det noget, som vil være det samme resten af livet. For eksempel hvis man har mistet begge ben, jamen så sker der nok ikke så meget, så har man nok, hvad skal man sige, den udfordring resten af sit liv, og skal have hjælp til det osv. Så det vil jo være individuelt, og det vil være fagpersoner. Altså, det vil ikke være, som man har det nu ude i kommunerne, at det er nogle sagsbehandlere. Selvfølgelig kan man indhente noget lægeerklæring osv., men det er jo ikke altid, man bruger dem, altså, eller følger de rådgivende vejledning. Og det er det, der er hele ideen. Hvis Blå Blok vinder næste valg, og I stadig sidder i Folketinget, hvordan vil du så garantere, at der ikke bliver sparet på handicapområdet, som der gør i dag? Jamen altså, i Nye Borgerlige, der siger vi, hvad vi mener, og vi gør også, hvad vi siger. Og når vi mener, at området, det skal prioriteres, det skal tages ud af kommunerne, det skal sikres, jamen så mener vi det også efter et valg. Sådan har det vi det med al vores politik. Mette Thiesen, tusind tak, fordi du ville tage dig tid til interview. Tusind tak, fordi jeg måtte komme, og I spørger altid, hvis der er noget. Jeg kommer meget gerne. Det er også os, der takker.